Så nu er jeg både blevet barberet, jeg har fået klippet mig, jeg har fået farvet mine øjenbryn, jeg har fået farvet mine vipper her. Og nu skal jeg så til at pile min hud og tage alle de døde hudceller af her. Og det gøres ret simpelt her. Du tager en spiseskefuld her af olivenolie, og der putter du lige ned i en skål her. Sådan cirka, det behøver ikke være præcis inden. Så ned i skålen der, og så en spiseskefuld sukker også ned i. Bum. Og de to ting rører du sammen. Og så har du simpelthen en rigtig god peeling, der er til at blødgøre din hud og at pille alle de døde hudceller af. Det er en simpel og effektiv måde at gøre det på. Og så tager du bare peelingen her, fordeler det ud i huden her. Og så begynder du at køre små bevægelser her. Og piler huden. Rigtig godt. Små runde bevægelser her. Husk omkring næsen rigtig godt her. Omkring næsen. Små bevægelser her. Så er jeg så cirka pilet her i 3 minutter her, og nu går jeg selv ud på badeværelset, og lige skyller huden af her, og lige tørrer den en gang, så vi ses om et øjeblik. Så er jeg lige været ude på badeværelset her, og lige skylle min hud igennem her med lunken vand. Og jeg kan godt fortælle, at nu har man altså en fuldstændig totalt lækker blød hud her, ved at have pilet alle de døde hudceller af, altså denne her olivenolie her, så vi bare lige giver noget fugt til huden her. Men det er ikke nok. Når vi så har gjort det her, så skal vi selvfølgelig have vores gode dagcreme ovenpå, og jeg har en rigtig god dagcreme her, og den fordeler vi så bare lige i ansigtet her. Og når man nu sidder her og alligevel giver sig selv en dagcreme på her, så kan vi jo lige så godt vælge at gøre det, hvor man lige giver sig selv en lille smule ansigtsmassage, mens man tager dagcremen på her. Lige i halsen også, så den også får masser af fugt. Så er huden bare lækker, blød og renset. Så fik jeg så pilet og renset min hud her og givet masser af fugt her. Så nu er jeg faktisk klar til at gå i gang med næste skridt. Og det kunne være, at jeg skulle have en lille smule makeup på, hvis jeg nu skal fuldføre min makeover her fuldstændig. Så det gør vi lige om lidt. Nu fik jeg så renset min hud og har givet den masser af fugt her. Så nu har jeg en helt sund og dejlig hud her. I hvert fald helt super lækker blød og rørve her. Nu vil jeg give mig selv en lille smule makeup på. Jeg er ikke sådan en type, der går med rigtig meget makeup. Eller det gør jeg kun, hvis jeg skal ud og fotograferes eller lave et sceneshow. Et eller andet, men ellers har jeg faktisk ikke noget på. Men i dag vil jeg vise jer et par små ting, man lige kan gøre, hvis man lige synes, man lige skal se en lille smule friskere ud. Så man kan gå ind og arbejde med det, der hedder en concealer her. Og det er sådan en lille dækstift her. Den kan man bruge typisk, hvis man bliver lidt mørkere under øjnene her. Så kan man lige lysne en lille smule op herunder. Ikke så meget. Tag en pensel her. Og lige lyne den tone lidt ud herinde. Herover. Sådan, bare en lille smule her under øjnene, lidt ind i øjenkrogen her, så man ikke bliver så mørk og træt ind i øjenkrogen derinde. Og en lille smule her omkring næsen, hvis man er lidt rød der. Så tager jeg noget solskinspulver her. Jeg tager ikke foundation på. Nu er det jo sommer, jeg er brun og sådan, så jeg tager bare sådan en, der har lidt farve og lidt glød her. Og den bruger jeg bare sådan lige lidt ganske rundt. Her hvor min kindben er. Jeg bruger lidt på mit øjenlåg heroppe. Tændingen her. En lille smule her. En lille smule i tændingen her. Og så en lille smule på siden af næsen her, kan man også lige give den lidt her. Nu tager jeg bare sådan en lille børste her. Der er ikke noget farve på, fordi jeg lige har farvet min øjenbryn, men jeg børster lige øjenbrynene op her. På. Og så kan man tage en lille smule voks, meget lidt.
Det tror jeg, de fleste mænd eller drenge og herrer har derhjemme noget voks her, så en lille smule voks her. Lige give sin øjenbryn lidt, så holder de lidt på pladsen her. Man kan også få rigtig specielle produkter, der hedder øjenbrynsgelé og øjenbrynsgel og forskellige ting, men ellers bare lidt hurtig hårvoks i øjenbrynene der. Det var en hurtig, lidt make-up til mig her, mere har jeg ikke på, altså bare en lille smule concealer her, en lille smule huden her, så se, sådan med alderen her, så kan man godt få sådan noget lidt pigmentforandring eller meget røde plekker. Jeg har en lige deroppe, den får lige lidt concealer på her. Lige toner lidt ud på den også der. Sådan, så man ikke kan se den så meget. Så mere skal jeg ikke have i hovedet. Nu vil jeg vise jer en sidste smart lille ting her. Og det skal du lige følge med, for det er dig, der gerne vil have mere fylde og have gerne tykkere hår. Så skal jeg vise dig, hvordan du får det. Som I kan se, så er jeg begyndt at blive tyndhåret heroppe omkring tændingerne heroppe. Og jeg er begyndt at blive lidt måne heroppe også. Men der har alle lavet sådan en ret smart en her. Og det er sådan en, den hedder egentlig en wood color. Og der tager man så i den hårfarve, man nogle gange er her, så går man ind og rammer bunden her, så man får givet lidt mørkere. Du kan prøve at se forskellen her. Så allerede her, når man rammer bunden her, så kommer håret til at se en lille smule tykkere ud hele vejen her. Og så kan man lige give den en lille smule i tændingen her. I hårgrænsen her. Tændingen her. Og så heroppe hvor jeg selvfølgelig har lidt måne heroppe, kan jeg også give den lidt af det mørke heroppe. Sådan. Og så allerede her kan man ligesom se, at fordi hovedbunden bliver lidt mørkere, så kommer håret til at se en lille smule mere kraftigt ud her engang. Så det var en måde, hvor man kunne få lidt tykkere hår ved at sprøjte lidt mørkere farve ned i her. Nu er jeg færdig med min egen lille make-over. Nu vil jeg begynde at tage noget pænere tøj på, og så kan I jo se mig, når jeg ser, og så kan I se, om I synes, jeg ser bedre eller dejligere ud. Det var lige noget, der lige skulle være sjovt. Vi ses om lidt. Ja, som I nok kan se, så kom der en lille makeover frem på mig her. Jeg er som sagt, jeg barberer skægget af. Jeg klippede mit hår lidt kortere. Jeg farvede min bryn. Jeg farvede mine vipper her. Jeg pilede min hud. Jeg tog en lille smule makeup på, solskinspudder og lidt concealer. Og ja, så er det faktisk sådan, jeg ender med at se ud her. Om det er bedre eller ej, det kan jeg jo ikke sige. Jeg ser i hvert fald anderledes ud nu, end jeg gjorde med skægstube. Og frem for alt, da jeg startede her med at klippe mig selv, hvor jeg klippede alt det lange hår i. Der er virkelig forskel på nu og dengang. Men det var sjovt i den periode at have det lange hår. Det var sjovt lige at prøve det. Men nu er jeg tilbage til mere sådan normal her, hvis man kan tillade sig at sige. Det er lidt mere moderne hår, hvor det er sådan lidt mere i flow og en lille smule længde på. For som tiden er lige nu, skal man nemlig ikke være helt super kort. Så jeg håber, du kunne lide, hvad du har set, og jeg håber, at det har givet masser af inspiration til dig. Og jeg kan kun ønske dig en ting, det er bare at sige, at nyd sommeren. Vi ses.